Velkommen til AVC Wakeboard Tutorial, hvor vi i dag skal se nærmere på tricket Batwing. Batwing det er en toeside rally med et indie grab, og der er tre vigtige ting at huske på, når du skal lære at lave en batwing. Det er at have et hårdt skær hen mod kickeren, sæt af på forreste fod og grab boardet. Når vi ser videoen her, så skal vi fokusere på at have et hårdt skær hen mod kickeren og lige inden kickeren flader det ud. På kickeren, der slipper du med bagerste arm og sætter af på forreste fod, for derefter at grab boardet. Når du hænger i luften, så bruger du herefter din forreste arm til at trække dig ned igen. Tak fordi du så med i AVC Wakeboard Tutorial.